For at finde folk, der vil. Ja, handicap. Det står måske ikke meget, ikke? Jeg har ikke for mørkt herinde. Nej. Så kan du se. Jeg var der lige før. For helvede. Skal du rundt? Er det ikke bedre, jeg filmer, Morten? New Gear. What, man? Are you making a home movies? Yeah. You can see the way I used razor gear. Det er for at få alt sammen med i et shot. Altså, nu kan du se slick design. Og altså, jeg kan virkelig trykke på knapperne hurtigt. Men jeg mistede lige, skal jeg lige lave sygmærkerne. Tag nu den sidste. De laver sådan en arm bag om skulderen, så de der sådan lige kan få... Så you can get all the action. Kan man ikke noget med, at jeg kan sådan dreje den her rundt? Hvor er det lame. Så ser man bare, Mark, han er så dedikeret, så filmer man lige Thomas over det. Filmer du? Han er død. Ja. What the hell? Og så er der bare the tune nerd. Hvorfor er jeg normalt på det bedste? Jeg er ikke laver det bedste, når det er City Balls. Det hjælper at dreje. Sådan der. Jeg kan ikke filme sin ansigt, så vælger jeg lige at dreje linsen her. Sådan der. Nu kan jeg. Det er helt sikkert. Sådan fungerer det. Du kan godt huske, du kan vende det der skærmler ind, fordi jeg trigger dig. Du skal finde dig sølv ind. Ja, det ved jeg. Det var lidt fedt. Jeg skal lige lave sådan, at jeg kan sidde her og filme mig selv. Du skal have dem lære. Det kan bare stå sådan der set. Trash. Det er helt virkelig skidt. Det er skærmen. Det er faktisk lige før, hvis den bare står sådan her. Så bare lige kort det over hovedet, så. Har du filmet af det? Hvor lang tid er vi i den kommer? 2 minutter. Der er tricks of the trade for det der. Så kunne jeg kigge, for fanden. Så bare kigge på det der orange. Jeg får jo bare 15% damage increase. Jamen det er, jeg tror den ligger der. Nej, eller? Oh yeah, yeah, the man with the beer, the man with the beer. De dygtige smed det indenfor. Jeg er blevet 4 gange så mange år. Hvor er kæft, det var god på. Må der komme nogen? Er det grønne? Det er grønner. Oj, Cæsar! Don't leave me. Don't leave me. Jeg går ikke på det. Han er 400. Jeg ser så nok. Jamen, han er den bedste målmand, jeg har. Nej, han er ikke. Jo, han er. Ja. Screw. Og han ser sammen. Ikke. Hvad? Ser så. Lidt i rum. Corny, du altså, det er simpelthen... Det var forfærdeligt, det med dig. Så han gik til Rom. Hvorfor er det så? Hvem der? Nej, jeg ved ikke, hvad der kamera. Har du filmet dig selv? Jeg vidste bare, det ville ske. Du kommer nu. Skal vi sætte til livestream? Jeg troede bare, det var snart det der education food. Eller skal vi lave noget sygt film, eller så skal jeg så redigere i aften, ikke? Ja. Jeg har jo klaret med, så jeg kan godt finde det lang tid. Ja, men du har ikke det kald med, så vi kan overføre det. Nej. Hvad hjælper det så? Hvad er det for kald? Jamen, det er sådan et dukker de der mini-USB-ting. Hvis jeg lige stopper den her video. Det er sammen, jeg også.